Jeg er egentlig lige kommet hjem fra skoven sammen med Dixie og har lige sat Rufus ind for at hvile sig. Nu vil jeg godt lige prøve noget, bare for sjov, bare fordi jeg kan. Så ser jeg, om det lykkes. Jeg ved det ikke, men nu kan I se, at hun har lang snor på, og hvis I følger med, så har jeg jo lavet rampen stå herhenne, og vi har jo gået og trænet det lidt. Jeg vil gerne se, hvad hun selv gør. Jeg beder hende simpelthen ikke om at gå ind i bilen. Men nu er muligheden der jo, fordi at nu er den jo åben. Bilen og rampen er der. Og så går jeg bare hen, og jeg beder hende simpelthen ikke om det. Men stiller mig egentlig bare her, for at se, hvordan hun ledes, om hvad hun selv gør af sig selv. Og der kan I se, når vi lige pludselig er så skat. Det ville du gerne, hva'? Værsgo, skat. Så kan I se, det her, det er jo det, der egentlig også kan ske ved det, når at, at vi går og træner ting lige så stille og roligt, og vi tager den tålmodighed, der skal til, fordi det er jo det, der skal. Jeg har ikke sagt, hvad hun skulle nu. Jeg har ikke sagt, at det er, at hun skulle gå op i bilen. Men fordi det er gået hen og blevet en adfærd for hende at sige, jamen, det er sgu fint, og det er dejligt, og man kan ligge herinde og slappe af, og man kan hvile, og man skal jo det ikke ud og køre bil. Ikke nu, for det her, der er vi ikke kommet til. Så det var bare det. Det var bare sådan en lille hyggevideo omkring det. Så andet var det ikke. Så det var hendes eget lille valg at gøre det. Og det var dejligt. Det var bare for at se, hvor hun var. Så, men det er ikke det, hun skal nu. Nu skal hun ind og hvile lidt, inden vi skal ud og arbejde igen. Så jeg kalder hende lige ud igen, ikke? Sådan der. Kom, tus. Sådan der, Dixie. Ja, det var sgu hyggeligt, ikke? Sådan. Så det var bare for at se, hvordan... Ja, nu bliver det blevet en helt leg, ikke? Så god arbejdsløst til jer andre. I kan jo gøre det samme med jeres hunde. Det handler om at knække øvelserne og lave alt det her. Kan I se, at det bliver umiddeligt. Man burde jo belønne hende med at køre et godt sted hen, og så give hende det her en fed oplevelse af det med at køre. Og det kommer, men det er at træde 2-3 skridt for langt endnu. Jeg kunne godt fristes til det, og jeg har lyst til det, men jeg gør det ikke. Fordi jeg skal lige have det her, at hun bliver 800 fortrolig med det. At hun selv går derop, betyder jo ikke, at hun synes, det er fedt at køre bil, vel? Hun er jo stadig køresyg. Så det var bare lige... men det kan man godt fristes til, det gør jeg så bare ikke. Det er at gå 2 skridt for langt fra. Jeg skal lige lave 2 andre ting i mellemtiden. Kom, søs. Ja, vi skal ind og have en lille kyllingeben. Kom, en lille kyllingefod. Kom. Dixie, kom. Kom så, skat. Vi skal ikke ud og køre. Kom. Sådan der. Så god arbejdsløst til jer andre. Kom, skat. Kom, lad os.